Vi på Graveøen, 11. kapitel, 2. del. Og stakkels Moses, der var låset inde i et bådhus over i den døde vi. Hvem tænkte på Moses? Det gjorde Stine. Hun havde også grædt over torden, over og over bådsmand. Alle på Graveøen græd den dag. Men torden ville snart være rask igen, sagde morfar. Og selvom alting var så sørgeligt, kunne Moses jo ikke ligge der sulte i hjælp for det. Bille og Trunte ligger bare grad og græder og græder, så det er mig, der må tænke på Moses, sagde hun. Giv mig nogle sild, morfar. Hun fik sin sild i en kur og trippede af sted, og Sødermand gik tilbage til sit. Så kom Vestermanden af en stigende. Han var rasende på disse grænkvist over det, han havde sagt om kore. Kom her ved et skyld over på min hund, sagde han ej til Sødermann. Han havde tabt lysten til at diskutere selen med næsen, nice, drøfte hvem der ejede den og hvem der ikke gjorde det. Nu var der kun et at gøre, og det var ganske enkelt at tage selen og holde den i sikker forvaring, til man kunne få fat i den der unge fyr, der købte seler. Men hvor var den i den, de sel hende? var tomt, og den var heller ingen andre steder, så vidt Vestermand kunne se, og han havde der søgt efter den hele form dagen. Ved du, hvor ungerne har gjort selen? spurgte han sødermand, Sødermann man på hovedet. Stukket af kan han jo ikke være, for Stine var lige nu fossil til ham. I samme øjeblik, han havde sagt, det kom han i tanke om noget, Stine havde snakket om, at Vestermand ville tage Moses fra dem og sælge den. Sælen skal der være, sagde han. Lidt skam i livet har du vel. Vestermand bandede højt og gik. Han var gal i hovedet og skuffet gav på ungerne og på Nisse Grænqvist og Sødermand og hele mulfiden. De kunne ryge og rejse alt sammen kulde. Han skridtede sted hjemad. Så så han Stine et lille stykke foran sig på vejen med silkekorn over armen. Det satte fart i ham, og han indhentede hende snart. Hvor skal du hen, lille Stine? spurgte han slisk, for nu galt om at være listig. Stine smittede til ham, et venligt, tandløst smil. Har du siger lidt akkurat ligesom ulven. Det forstod Vestermand ikke. Ulven? Hvad for en ulv? Rødhed ulven kan der nok forstå. Vil du høre det eventyr? Vestermand ville ikke høre det eventyr, og heller ikke noget andet for den sags skyld. Men der var ingen vej udenom. Stine var Kraveøens mest hårdnakkede eventyrfortælleske, og Vestermand måtte høre historien om rødhed lige til en bedre ende. Så kunne han endelig få et ord indført. Hvem skal have de sild? spurgte han. Det skal mor, begyndte Stine, men så tag hun bræt, for de gik pludselig op for hende, hvem det var, hun talte med. Vestermand gav ikke op så lidt. Hvem var det, du sagde, skulle have dem? Det skal mor, sagde Stine bestemt og så gav hun et lille fnis. Hvorfor er din mund så stor, mormor? sagde Rødhætte. Det er for, at jeg bedre kan spise sild, sagde mormor. Haha, hvad siger du nu, Vestermand? Hun sendte Vestermand sit tandløseste, mest underfundige smil og stak af. Men hun var lige så troskyldig som Rødhætte, da denne viste ud, hun var til bedstmors lille hus. Stine gik ubekymret den lige vej til den døde vi, uden så meget som at se sig tilbage. Havde hun gjort det, havde hun måske set et glimt af Vestermand, der kom læstende efter hende. Han havde simpelthen ikke behøvet at læse Ingen kunne være mindre på sin post end Stine, og nu skulle hun skynde sig ud til Moses. Moses skreg og væsede af hende, så snart hun kom ind ad døren, men tag pænt, han fik sin sild. Stine sad ved siden af den og klappede den, mens den spiste. Du kan måske forstå, hvorfor jeg kommer alene, sagde hun. Men jeg fortæller det ikke, for ellers bliver du bare ked af det. Ked af det? Hvem var ikke allerede ked af det? Moses synes ikke om det både hus, og den ville ikke være alene. Men nu var Stine her, og nu skulle hun blive her. Moses vidste nok, hvordan den skulle få ind til det. men skulle bare sætte sig på hende. Så snart den havde spist, væltede den sig beslutsomt op i hendes skød. Der slog den sig til ro og væsede vred af hende, hver gang hun forsøgte at skubbe den ned. Æ, den gik ikke. Skulle Moses være i det bådhus, skulle Stine min sanden også. Stine kunne mærke, at hendes ben begyndte at sove, og hun blev urolig. Hvem kunne vide, hvor længe Moses havde senere blive liggende der? Måske helt til Sankt Hans, og så ville de sulte ihjel begge to. Det var ingen opmuntrende tanker, og hun sagde bidende, Søde ram, Moses, gå ned fra mig men det ville Moses ikke. Hun forsøgte igen at skubbe den ned, men den væsede bare af hende. Så så hun, at der lå en sild på bunden af kurven ved siden af hende. Den blev hendes redning. Hun tog den og holdt den højt i vejret, så Moses ikke kunne nå den, og så kastede hun den fra sig med al sin kraft. Den havnede helt hen i krogen, og Moses vrejlede grådet af det sted for at hente den, den skreg højt af harme, da den kom tilbage og så, at der ikke mere var noget skød at ligge i. Forvel med dig, Moses, sagde Stine og lukkede døren. Hun satte krogen på og gik sin vej helt tilfreds med sig selv og uden at se hverken til højre eller venstre. Så hun så ikke Vestermand, der stod gemt i en smal passage mellem både husene. Men selvom Stine var lige så troskyldig som rødhede, hvor var det så alligevel en lykke, at hun gik ud til Moses med sil, netop på det tidspunkt, hun gjorde det. Og hvor var det et held, at Moses blev liggende i hendes skød så længe, og hun kom forbi forfolden netop i det øjeblik, hun gjorde det. For ellers havde hun ikke set reven, der var på fære der. En stor, sulten rev, der ikke havde fået den, hvad den var ude efter i nat. Ingen lam og ingen kanin, fordi en rasende hund havde jaget den hjem i revegraven. Den var mere sulten nu end nogensinde, og ville egentlig have haft sig en Men så kom der et menneskebarn løbende. Sikkert en af den allerfarligste slags, der skreg i vildens sky. Den blev slagen og smuttede hurtigt gennem et hul i hegnet, ud på vejen og ind mellem granerne i skovbrynet. Som en lysende rød stribe skød den lige forbi fødderne af gamle sødermand, der var på vej ud for at se efter, om bådsmanden skulle have anrettet flere ulykker mellem hans for, end han havde lagt mærke til en nat. Han stansede bræt, da han så reven far forbi som et lyn. Reven? skreg Stine. Hvorfor så du reven? Om jeg gjorde, sagde Sødermand. Det var den største klipper, der er en rev, jeg har set i mine dage. Nå, så det er det lede bedste der huserer mellem min lam. Og så går du og siger, det er bodsmand, sagde Stine forarvet. Ja, så går jeg og siger, det er bodsmand sagde hendes mor for at kløde sig i nakken. Han var gammel og langsom i hovedet. Hvordan hang det her egentlig sammen? Han havde set bådsmanden i nat, og endnu havde han aldrig hørt, at en rev vågede sig ind i en forfold, men det var jo tydeligt nok, at en af en klipper, der gjorde det alligevel. Var i kompagni med bådsmanden? Hjalp de hinanden, og jeg i for? Nej, det var umuligt. Pludselig forstod Sødermand det hele. Langsommere i hovedet var han dog ikke. Reven havde jaget torden i nat, og bådsmanden havde jaget reven. Bådsmanden havde beskyttet hans lam. Det var lige, hvad han havde gjort, og til tak havde Sødermand anklaget den og sørget for, at den... Og ok, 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 nu fik Sødermand travlt. Bliv her, sagde han til Stine, og skriv, hvis du ser reven. Selv måtte han have fat i næse, og det er straks, Sødermand løb, som han ikke havde løbet i mange år, nåede gispen og nåede gisten og forpustet ned til butikken. Nisse, er du der? råbte han ængstligt, og Martha kom ud, rødåret og forgrædt. Nej, Nisse er gået op i skoven med bådsmand, sagde hun, og så slog hun hænderne fra ansigtet og for ind igen. Og, og, og. Sødermand stod der, som om han havde fået et køleslag i hovedet. Så gjorde han omkring og sat i løb igen. Han stønnede, mens han løb. Nu kunne han snart ikke mere. Men han skulle, han skulle. Han måtte have fat i næse. Det måtte ikke være for sent. Hvor er du, næse? råbte han. Hvor er du? Skyd ikke! Det var en stille dag, og der var død i skoven. Langt borte kukkede en gø, så tag også den. Søder man løb og løb, og hørte kun sit eget gispende åndedrag og sin egen bange råb. Hvor er du, næse? Skyd ikke! Han fik ikke noget svar. Der var stille og tyst mellem graner og fyretræer. træer. Sødermand løb. Så lød der et skud, og hvor det bragede, og hvor det gik igennem mellem træerne. Sødermand stansede bredt og tog sig til hjertet. Nu var det sket. Han var kommet for sent. Og, og, og. Han ville aldrig kunne se tråden i øjnene mere. Sig en ulykkesdag, sig en sår i lindighed. Sødermand stod stille og lukkede øjnene. Så hørte han skridt og så op. Der kom næse gående med geværet på skulderen, og ved siden af ham, Sødermand stirrede og tabte hagen, ved siden af næse træskede bådsmand. Var det ikke dig, der skød? stammede Sødermand. Næse sendte ham et fortvivlet blik. Gud hjælp mig, sødermand. Jeg kan ikke gøre det. Det må bede Jansson gør det i stedet. Han er ude at skyde i dag. Sorge og glæde de vandre til hobe, og samtidig kan alt vende sig lige så rask som en nyser. Der skal ikke andet til, end der står end en forpustet gammel mand og fortæller med tårer i øjnene om reven i hans forfold. Næse omfavnet sødermand. Ej, har et menneske gjort mig gladere end du, sødermand og aldrig er en gladere mand vendt hjem fra skoven med sin hund, Nisse Grandkvist, i dag med bådsmand. Han er glad, og alligevel vil han komme til at ligge vågen i nat og huske den tunge stund op i skoven. Allerbedst vil han huske bådsmands øjne, da han stod hen ved stenen mellem granerne og ventede på skudet. Bådsmand vidste, hvad der skulle ske, og den så på Nisse, hengivende og så modigt og trofast menet om det blik kommer til at næse i nat. Men nu er han glad, og han kalder på Tronte. Tronte, skynd dig at komme. Lille humlebi, kom herud. Så skal du høre noget dejligt.